Hej. Til påskedag, der skal vi læse fra Markus evangeliet kapitel 16 og fra vers 1 til vers 8. Der står sådan her. Næste dags aften, da sabbatten var forbi, købte Maria Magdalene og Salome og Maria Jakobs mor vellugtende salver til at salve den døde med. Tidlig søndag morgen, mens solen var ved at stå op, gik de ud til gravhulen. Hvem må vi kan få til at rulle den store sten væk fra indgangen, sagde de til hinanden, for stenen var meget tung. Men da de nåede frem, så de, at stenen allerede var rullet væk. Graven var åben. De gik indenfor og så en engel i skikkelse af en ung mand sidde i højre side af gravhulen. Han var iført en lang hvid klædning. Da kvinderne så englen, blev de forskrækket, men han sagde til dem, vær ikke bange. Er det ikke en Jesus af Nazaret, den korsfæstede, I leder efter? Han er ikke her. Han er genopstået. Se selv. Det var her, han blev lagt. Men gå nu hen og sig til Peter og de andre disciple. Jesus tager til Galilea for at mødes med jer der, sådan som han har sagt jer. Så snart kvinderne var kommet ud fra gravhulen, gav de sig til at løbe alt, hvad de kunne. De var ude af sig selv og rystede af sindsbevægelse. De turde ikke fortælle nogen, hvad de havde oplevet. Se, det er jo den mest utrolige historie. Mennesker genopstår jo ikke. Det sker jo ikke, det her. Det er i hvert fald det, vi altid siger. Og alligevel, så læser vi den her beretning. Og vi kan læse, hvordan det har rystet dem. De er egentlig på vej ud for at gøre det, som de synes, der er god skik, når man skal sige ordentligt farvel til en, man har kær. Det er lidt ligesom, hvis vi lægger blomster på graven eller andet, så skal vi lige have et sidste farvel. Så de har den tradition, og det har de gjort klar, men de har ikke kunnet nå det, fordi det var sabbat, og det ville de overholde. Men så tidlig søndag morgen, mens solen var ved at stå op, altså så tidligt som det overhovedet var muligt og tilladt for dem at komme afsted, så bevæger de sig afsted for at have det her sidste farvel. Og på vejen, så er det, der præger dem, det er ikke at vide, om han er stået op fra de døde. Nej, det er ikke det, der ligger hos dem som en forventning. Nej, det er det praktiske spørgsmål med den her store sten, der er rullet for. Hvordan får vi den væk, så vi kan sige ordentligt farvel? Og så vi kan afslutte det her på en god og værdig måde. Det er det, der er deres bekymring. Da de så kommer derhen, så konstaterer de, at stenen er væk. Den er rullet væk. Og så ser kvinderne englen, og de bliver forskrækket. Og englen spørger, hvem leder I efter? Er det ikke Jesus af Nazaret, den korsfæstede, I leder efter? Og så kommer englen med to ting. Den ene, der giver sig selv. Han er ikke her. Nej, det kan vi godt se. Han er jo væk. Men det næste, det er jo det, der må ryste dem, og til stadighed os i dag, igen og igen. Der står nemlig, han er genopstået. Han er altså ikke længere død. Men døden er blevet sejret. Og så får de at vide, at de skal gå hen til Peter og de andre disciple. Og gør dem opmærksom på, at Jesus han tager til Galilea for at mødes med dem der. Og så siger de den lille detalje, sådan som han har sagt jer. Det var noget af det, de ikke lige fangede, noget af det, de ikke forstod, mens Jesus stadig levede. At det var planen, at de skulle møde Jesus i Galilea. Jeg ved ikke, om de har tænkt, da Jesus sagde til dem, mens han stadig levede, at det var en form for kodesprog, eller den ene gang, Jesus måske tog fejl i hans liv. Men han har ment, at han mødes med dem i Galilea efter hans opstandelse. Og det er det, ingen bekræfter.
Og så forlader de hele det her scenarie. Historien er den del, vi får i dag, forholdsvis kort. Vi får bare lige kvindernes møde. Og det, der sker efterfølgende, det er så menneskeligt, som noget kan være. De giver sig til at løbe alt, hvad de kunne. Det her, det er for vildt. Det har rystet dem. Og så står der, de var ude af sig selv, rystet af sindsbevægelse. Og så står der, de turde ikke fortælle nogen, hvad de havde oplevet. Så det vi ved fra de andre evangelier, det er jo, at selvom der står, at de ikke turde fortælle nogen, så gik de alligevel til de nærmeste og sagde det. Så Peter og Johannes fik det at vide og styrtede ud til graven, så og troede, at det var sandt. Men det var ikke sådan noget, som de sådan tænkte, det her det deler vi bare med hvem som helst. Nej, de var stadigvæk i chokfasen. Og den der chokfase, den tror jeg er god for os at lade os udfordre af, når vi møder opstandelsen. Det her med, at det er faktisk utroligt. Vi minder hinanden om det hver år til påske, at Jesus opstod og vandt over døden. Og nogle gange så kan det blive sådan et mantra, vi gentager år ud og år ind, at han opstod fra de døde. Men tager vi det ind, hvor utroligt det rent faktisk er, at døden faktisk blev sejret, at Jesus faktisk opstod fra de døde, kan vi tage det ind? Kan vi tage det til os? Så det er min påskeudfordring til jer, og til mig selv også, at vi skal lige stoppe op, og lade os berøre lidt af det chok, som kvinderne er i, den rystelse, det rammer dem med i deres liv, at Jesus virkelig er opstået. Og så må vi godt lade os ryste en lille smule selv, for det er svært at tro, og det er svært at gribe. Men det, jeg synes, der er helt særligt, det er, at den handling, som kom efter, den viste, at de havde troen. De delte det. De sagde det videre. De endte ikke med at holde det for sig selv, selvom der står, at de ikke turde fortælle til nogen. Så da det lige nåede at synke lidt ind, så resulterede det faktisk i, at de delte deres tro. At de delte, at Jesus var opstået. Og der har jeg lyst til at spørge dig, hvor er du kaldet til at dele, måske med al din tvivl, det du tror på? Hvem er du kaldet til at gå til? De holdt det ikke for sig selv. Og det er jo det, der er indbegrebet af tro. At tro, det kommer til udtryk på en eller anden måde. Og hvis ikke det kommer til udtryk, så mister det ofte sin livsgnist. Og derfor så er det et kald for os at prøve at finde ud af, hvordan kan jeg lade min tro, lade min vandring og min tro på opstandelsen komme til udtryk. Må Gud velsigne dig i forhold til den udfordring, og må Gud bevare dig også her efter påske. Så det er godt for os at huske, at det sluttede jo ikke med påsken. Men måske kan man sige, at det hele er begyndt her, hvor påsken slutter. Der begynder dit og mit liv i en aktiv vandring i efterfølgelse af Jesus, som er og bliver vores Herre og Frelser. Må Gud velsigne dig. Hej hej.